Det er Nora Lindholm. Jeg har lavet den her video for at snakke lidt om, hvad er det så, der kan stå i vejen for, at vi connecter med os selv. Med det indre stemme, som kan blive væk i mange forskellige ting. Og i den her video vil jeg snakke lidt om, hvad er det for nogle ting, der kan stå i vejen for, at vi begynder at connecte med os selv. Jeg hedder Nora Lindholm. Jeg er musikterapeut, psykoterapeut, lydhealer og spirituel vejleder. Jeg har min egen praksis inde i Svendborg, hvor jeg hjælper mennesker tilbage til at genfinde balancen til dem selv. I den her video vil jeg snakke lidt om, hvad er det så for nogle ting, der kan stå i vejen for, at vi mærker os selv, os mennesker her. Og noget af det er traumer. Jeg kender til at være trigget af traumer, og jeg tænker, at de fleste mennesker kender til det. Og når jeg bliver trigget af et traume, så forsvinder ligesom den her indre glæde og bliver erstattet med en anspændthed, med en stressende følelse, med ligesom om virkeligheden bliver mindre. Og pulsen stiger. Det bliver både kropsligt, men også en tankestreg, en tankerække. Og jeg stopper med at forbinde mig med den indre glæde og det nu, som jeg ved er det eneste nu, der gælder. Og når et traume så er i gang med at gøre det nu gør, og det er jo ligesom at skabe en ubalance, men også kalde på, vælger jeg at se det på, at der er noget her, der ikke er healet. Så når jeg mærker, at jeg bliver trigget af noget, det kan være en relation, det kan være en situation, så når det er, mit nervesystem er faldet til ro igen, og min krop er ligesom landet, mine tanker er stoppet med at snurre omkring ting, jeg ikke kan ændre på, eller kan gøre ved alligevel, en magtesløs tilstand, så begynder jeg at blive nysgerrig på, hvad må det her det er? Hvad er det, der har trigget mig? Og først så er der alle mulige anklager mod en person, eller mod en situation, hvor jeg selv måske kan have en tendens til at nå lidt i en offerposition. Men med tiden har jeg erfaret, at der findes ingen ofre på sjælens veje. Sjælen er ligesom altid på en rejse på at opleve og på at nå tilbage til den tilstand af forbindelse og kærlighed. Først til sig selv, og så til resten af verden. Og jeg begynder at skrælle i de her lag i mig selv, for at være nysgerrig på, hvad er det så, den her trigger, det her traume, det vil, og hvad er det, der ligger under. Hvor gammel er jeg mon i den her tilstand? Fordi min oplevelse er, at det tit er et lille barn inde i mig, som bliver ængsteligt og bekymret og grødlabil eller stresset, uroligt, og som skal reguleres. Og som I næsten kan regne ud, så bruger jeg naturen rigtig meget til at regulere, men også musikken. Jeg er selv sanger og sangskriver, og jeg elsker at sætte mig ned og synge. Det kan også være dans. Det kan være at sætte noget musik på og begynde at danse. Ofte så er det en indre dialog, jeg har med mig selv, hvor jeg ligesom på en eller anden måde får skrællet tingene fra hinanden. Så er der til sidst står den rene følelse, som der ligger bag traume. En angst for at blive forladt ofte. En angst for at blive afvist. En følelse, der aldrig er blevet mødt rigtigt, eller blevet mærket rigtigt inde i mig, og som trænger til at blive healet. Jeg trækker vejret dybt. Jeg åbner håndfladerne, spænder af i kæberne og i skuldrene, og lader egentlig bare følelsen passere ind igennem mig, med tårer, der skal have lov at løbe, og nogle gange kommer der et billede frem af mig selv som en lille pige på 4 eller på 5-6 år. Det kan også nogle gange være en stor teenagepige, hvor jeg sådan visuelt forestiller mig at holde mig selv, og vide, at jeg har mig selv. Så alt det her arbejde, det er i forhold til traumehealing. Og der er mange flere ting i det, som jeg nok skal dele om i en anden video også. Det skulle ikke have været så langt, det her. Jeg blev virkelig revet med. Andre ting, som der kan afskære os fra at være koblet på vores essens, fra vores krop, og fra en ro og en kærlighed indeni. Det kan være mobiltelefoner, iPads, alt hvad der hedder skærm, og det er jo ikke alt skærm, jeg snakker om på den her måde, for jeg underviser mig selv på mange måder via at kigge på spændende, inspirerende mennesker, men at sidde på Facebook eller på Instagram og scrolle den ene
det ene scroll efter det andet, hvor der ikke er noget, der rigtig kaster anker indeni. Der er ikke noget, der får lov til at skabe en refleksion, fordi et kigget det er lige ved siden af til at tage det næste swipe. Det er i hvert fald noget, jeg oplever med mig selv, når der er for meget skærm. Det kan også være at ligge og arbejde foran computeren i mange timer, at så er der ligesom en uro med en restløshed, der er koblet sammen, og som gør, at jeg ikke kan mærke mig selv mere. Noget andet, der kan skabe den her disconnect fra at være reconnected med sig selv, få genskabt en forbindelse, det er simpelthen at have for travlt i hverdagen. Og have for travlt med ting, som skaber afstand, i stedet for at skabe forbindelse. Og noget af det, der skaber forbindelse med mig, til mig selv, det kan være yoga. Det kan være meditation. Det kan være at sidde og sanse i naturen. Og bagefter vil jeg selvfølgelig lave en video med, der ligger en video inde på min side om, hvad det er, naturen kan. Og jeg kommer med flere eksempler på, hvordan jeg selv bruger naturen til en terapeutisk, kropslig, men også mental og spirituel praksis. Tak for at lytte med.